har allerede sat dig. Hvad er der så galt med dig? Da jeg vågnede her til morges, der var sådan helt stak åndet, og jeg havde sådan dyb uro indeni. Det var ret ubehageligt, og så begyndte jeg at få sådan virkelig mange smerter i brystet, og sådan ondt i min venstre arm, sådan helt strålende, hvis man kan sige det sådan. Har du nogen allergier? Har du nogen allergier? Nej, det tror jeg ikke. Så har du noget medicin? Nej, jeg tager ikke noget medicin. Brystsmerter, har du tidligere haft det? Et par gange før, hvis jeg anstrengte mig sådan virkelig meget med løb eller sådan noget. Men det er altid gået væk efter et par minutter. Den her gang, det er bare blevet ved med at være der. Jeg har også fået i min venstre arm. Ja. Jeg kan læse i din journal, at du var i skadestuen for 3 år siden. Hvorfor var du det? Hvad var det? Jeg tror, jeg havde stukket mig på et rusten søm, og så var jeg inde for en stivkram i vaccination. En rusten søm? Jeg kan læse mig til, at det var en rusten skrue. Er du helt sikker på, at det var et rusten søm? Det kan da godt være, at det var en rusten skrue. Det kan jeg altså ikke lige huske, men jeg kan ikke se, hvorfor det skulle være vigtigt, om det var vigtigt! Du skal fortælle sandheden, ellers skal jeg ikke stole på dig. Det er vigtigt, alt du siger er korrekt. Skyld, ja, det var en skrue. Har nogen i din familie haft kræft? Kræft? Nej, det tror jeg ikke. Tænk dig nu lige om, der må sgu det være nogen i din familie, der har haft kræft. Hey. Jeg har en veninde, hvis han har haft brystkræft, men der er altså ikke nogen i min familie, der har haft kræft. Jeg ved ikke, men jeg har bare virkelig svært at trække vejret nu. Ja, ja. Hvad arbejder du med? Jeg er landskabsarkitekt. Nå, brystsmerter. Hvornår opstod det? For et par timer siden. Er det en brændende eller en stikkende smerte, vil du sige? Brændende eller stikkende smerte? Stikkende smerte, tror jeg. Det er som om, der er noget, der sådan trykker sådan... Det kan ikke både være stikkende og trykte smerte. Du kan ikke bare ind en forklaring med det, det hele. Stikkende eller trykte! Det er bare virkelig svært at huske. Smerterne bliver bare værre og værre. Hvornår gør det mest ondt? Tidspunkter på døgnet, eller... Her er det mig, der stiller spørgsmål. Ikke dig. Hvornår gør det mest ondt? Hele tiden. Når jeg stopper, når jeg ligger ned. Der er også ingenting, der hjælper. Har du tidligere været indlagt? Nej, det har jeg ikke. Har du dyrket nok motion? Jeg har et fitnessabonnement. Du har indlagt i udlandet inden for de sidste 6 måneder. Nej, det har jeg ikke. Direkte i kontakt med svin. Tæller pålæg. Nej. Nej. Har du tidligere været inficeret med VRE? Det ved jeg slet ikke, hvad er. Nej, hvis du ikke ved, hvad det er, så har du sgu nok ikke haft det, vel? Fejler du andet? Nej, men jeg har bare de her brystsmerter, jeg kan mærke... Ja, vi har etableret, at du har brystsmerter, men jeg spørger dig, om du fejler noget andet, ikke? Har du ondt i hovedet? Har du svimmelhed? Har du føleforstyrrelse, synforstyrrelse, ondt i maven, ondt når du tisser, ledsmerter? Fejler du andet? Jeg kvalmer, og mit hjerte banker sindssygt hurtigt, og jeg sveder, men jeg fryser. Mm. Og jeg kan læse af FMK, at du tager p-piller. Du lyver mig lige op i mit åbne ansigt. Hvorfor nævner du ikke det? Undskyld, jeg har bare taget dem så længe. Jeg tænker slet ikke over det mere. Ryger du? Nej, det gør jeg ikke. Jeg tror, hvad du gør. Jeg har måske smagt en enkelt cigaret på studenterkørsel, men jeg ryger altså ikke. Og med alkohol? Vi ved begge to, du drikker. Men hvor meget? Et enkelt glas vin til aftensmaden. Ja. Så siger vi det. Hvad med misbrug, hva'? Tager du andet? Nej, selvfølgelig gør jeg ikke. Stikker du, hva'? Det er jo nul med nogen, hva'? Det er lidt junkie, hva'? Hvad er det for nogle spørgsmål? Det skal jeg stille om. Det skal jeg spørge om. Og det er mig. Du ligger for godt i gang her. Det er mig, der stiller spørgsmål, ikke? Er der nogen... er du gift? Har du børn? Er der nogen, der savner dig, når du er hjemme? Er de urolige for dig? Er det det? Der er ikke nogen, der venter på mig derhjemme. Så har jeg alt, hvad jeg skal bruge. Hvad med mine brystsmerter? Min far er død af en blodprop i hjertet. Jeg har de samme symptomer, som han havde. Skal jeg slet ikke undersøges nærmere? Naturligvis. Jeg finder lige en voksenlæge.